Hej med jer. Mit navn det er Thomas, og jeg er medstifter af ManyGrip, hvor vi laver Vini, der er en alsidig grebsforstørrer, der griber lige godt fat om alle hverdagsgenstande. Det kunne fx være den her gaffel. Man placerer gaflen nede i Vini, trykker på knappen, og så vil Vini simpelthen gribe fat om gaflen. Og nu kan jeg så spise, og når jeg er færdig, så trykker jeg bare på knappen igen, og så kan jeg putte noget nyt i. I den her video, der vil jeg vise jer lidt, hvordan man rengør Vini, og hvordan man tager coveret af. Så man kan tage den nederste del her, give den et lille vrid, mens man hiver den nedad, og så skulle den gerne give slip. Det samme gør sig faktisk gældende for den øverste del af Vini her. Samme lille greb, et lille vrid, og så er den faktisk af. Hvis det skulle ske, at silikonringen her, den faktisk falder af, det vil vi klart anbefale at gøre, hvis I smider det i opvaskemaskinen. Måden man kan få den ret nemt på, er ved at gå omvendt, og egentlig bare med meget, meget få kræfter køre ned, indtil at den sidder ganske fint på. Voilà. Så når man skal have coveret på igen, så kan man tage det øverste del og bare lige presse ned, så siger det klik. Den anden del, der skal I sikre jer, at knappen på den her er over knappen her. Og der er det her lille rillede mønster, man ret nemt kan mærke, og man kan også godt se det tæt på. Det er nemmere at se for mig, end det er for jer. Og igen, samme princip. Klik på. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør Vini rent. Man tager Vini, og som før tager man coveret af, som jeg har vist. Coveret kan man gøre rent på flere måder. Man kan enten tage en fugtig klud og bare tørre siderne af. Man vil også kunne bruge håndsprit og tørre den af med det. Men hvis man skal gøre den ordentligt rent, så vil vi anbefale, at man smider coveret i opvaskemaskinen. Og der er det vigtigt, at I sørger for, at I tager silikonringen af. Den vil nok være lidt træls at skulle lede efter i opvaskemaskinen bagefter. Så er der selve grebet her. Og grebet kan I også tørre af med en fugtig klud. Den kan ikke tåle opvaskemaskinen, så lad være med at smide den i opvaskemaskinen. Det er ikke fordi den er vandtæt nok. Det er fordi at elektronikken simpelthen bliver ødelagt ved de høje temperaturer. Så hvis man taber den ned i et glas vand eller i en gryde med vand, så kan I fint vaske den op igen og lige få tørt den af. Og grebet skal altså nok du stadigvæk, så nu kan jeg lige demonstrere. Den skal fint du. Men sørg for, at Vini er helt tør, hvis I skal oplade den. Hvis Vini er beskidt nede i selve åbningen, så vil man kunne skylle den under en hane, eller man vil kunne bruge en flaskerenser til lige at få den renset igennem der. Når du har gjort Vini ren, så kan du sætte coveret på, som jeg viste før, og så er du klar til at bruge Vini igen.